Så har vi fået Boalia Sørensen med på en telefon. Godmorgen, Boalia Sørensen. Ja, godmorgen. Godmorgen. Talsperson for Black Lives Matter i Danmark. Dejligt, du ringede ind. Vi taler om det her med, om hvorvidt jeres indsamling, om du har været bekendt med, at den har været ulovlig, jeres indsamling. Altså, jeg har sagt til, og min pressedame har sagt, at vi har lyst til at tale om alt muligt andre ting. Fordi, og vi forstår ikke den her, når det sker noget fantastisk i København. For det første, der sker noget forfærdeligt over i USA med George Floyds død. Og i København var det politi kom 5 minutter før begivenheden startede, og så siger de, der er 15.000. Men inden vi overhovedet begynder at samle og komme afsted efter først tale et kvart over i halv, så er det 50.000 mennesker, når vi når til Christiansborg. Minimum. Og når vi når til Kongens Nytorv, så var det 10.000 mennesker, der gik på knæ på en gang, ligesom Kaepernick, ham fodboldspiller i USA, for ligesom i protest over de sorte mænd, der døde. Og der var et øjeblik, som folk ville tale med deres børnebørn om, som var helt magisk. Vi er en lille, bitter organisation her i Danmark, med en stor stemme. Vi råber meget, men vi er ikke så mange. Og vi har luftet den her, da det kom. Vi var ikke forberedt, da vi kom. Og vi har lavet 10 demonstrationer igennem Danmark på 10 dage. Vi har ikke forudset, at vi har behov for en indsamlingsting. Det tager 3 måneder at få op og stå. Og det ligesom, eller altså en masse papir frem og tilbage, jeg ved ikke hvad, altså det tager længere tid. Så når det kommer noget spontant, vi griber det. Det er ikke noget sådan, vi står på at være kommunal eller noget. Og det er faktisk ret almindeligt i vores bevægelser, at når vi laver de her små ting, og vi tænkte, at det kommer 500 mennesker, så blev vi så glade, hvis der kommer 500 mennesker. Og så blæste det op, og så fortalte vi, og så står vi op, og vi fortalte, og det er en video om det. Der er video også på vores side om det. Lad være med at sende flere penge. Men det vælte ind, og vi har masser af arbejde, som jeg personligt, for eksempel, når jeg går ud og taler, og det er et eller andet beløb, et spændt panelbeløb, det er sjældent, det er, men en gang imellem, så går de penge tilbage til Black Lives Matter. Vi har en politik, vi holder ikke pengene selv. Så vi driver det på det, vores egen, hvor andre, i alle andre steder, så beholder de bare pengene. Vi har arbejdet gratis i 5 år. Men okay, så er det sket, og så laver man civil ulydighed. Ja, nu starter jeg lige det her interview. På sociale medier har I bedt om donationer fra tilhængere via MobilePay, og det er vi gerne vil sende med her. Ja, fordi når det vokser, altså bare København. København koster 40.000 kroner. Ellers er det folk ikke kunne høre noget lyd. Det kunne de alligevel ikke dem helt bæres, fordi vi blev alt for mange. Så skulle vi have haft endnu højere op til 50.000 eller andet. Det vidste vi ikke, men vi kunne ikke vide, at det kom så mange mennesker. Det var kun København. Men vi det er... Altså Aarhus kostede 15.000 og så videre. Jeg har ikke de penge. Jeg vil lige fortælle dig også en ting. Den der 1.000, vi forsøgte for nogle år siden om indsamling, det koster 3.000 et eller andet, og man skal betale hver år. Det penge har jeg ikke råd til, og vi har ikke råd til det. Men det nu skal man, fordi det er ikke lovligt at indsamle på den måde. Det er det, indsamlingsnævnet har indskærpet over for det, Black Lives Matter vi har Danmark. Lavet, nu, jeg giver dig lige et spørgsmål, Boalia Sørensen. Men har du hørt om civil disobedience? Ja, det har jeg. Altså, der er en del, kernedel af sort amerikanske bevægelser, også den afrikanske. Vi er ikke voldelige. Vi laver sit-downs, vi går ind i lufthavnen og protesterer, og det er ikke lovligt, nej. Men fredelig non-violence tror vi på. Og det her, når jeg kan se, det sker noget lige her nu, og om 3 måneder skal vi nok få en indsamling, så stopper jeg det ikke, fordi min prioritet er George Floyd, og det skal ikke ske igen. Det skal ikke komme. Og Danmark, de skal ud af Folketinget. De skal
skal. De skal sige noget til den amerikanske ambassade. Men Bojan Sørensen, er det, vil du kalde det civil ulydighed, at de ikke, yes, at de ikke har oprettet en ulov eller en lovlig indsamling? Vi har ikke, er det nogen, der har forudset, at pludselig vil stå, at George Floyds død? Er det nogen, altså hver uge får vi videoer, og vi putter dem op en gang imellem, når det er helt grotesk. Altså når det er helt åbenbart, og der er mange, der døder i politiets hænder. Men en gang imellem skræmmer det noget så langt, altså hvor det var virkelig. Hvis du kigger på vores side, vi deler de her ting. Vi har ikke forudset, at George Floyd vil gå, og den deler vi også. Men dem fik en kæmpe med mig. Vi har ikke forudset det. Og så, men I har alligevel gentagne gange... Og vi skal ikke dræbe en protest. Altså, og alligevel... hvis myndighed gerne vil... Jeg vil gerne stille nogle spørgsmål. Så må det bare sige til. Ja. Ja. Okay. Men jeg står ved det. Ja, ja. Jamen, det er også fint, at du gør det. Jeg vil bare gerne stille nogle spørgsmål til det. Indsamlingsnævnet har givet jer en deadline til den 22. juni, hvor I så skal aflevere et regnskab det, for de penge, jeg samler ind. Det er sjovt. Det er meget, meget sjovt, det der. Fordi alle aviser fortæller mig om et brev, som vi ikke har set. Jeg har ikke modtaget det der. Der var en mand, en eller anden, vi har haft en stalker, som har spammet os alle vegne, meget vred. Og så var han i Godmorgen Danmark, en eller anden søgeperson, og meget virkelig, vi skulle stå og skrulle ret, og giv mig den her. Og jeg er i gang med at forberede over på, at du kommer ikke bare random person. Og den person har spredt et eller andet ud til alle aviser. Men så jeg spørger jer. Vil det sige, I bliver at du nødt til at være lidt mere professional med kritik. Men, jeg kan ikke svare på noget, som aviserne fortæller mig, hvor nævnet ikke har skrevet til mig. Så jeg er nødt til at spørge dig, så har du ikke været bevidst om... Jeg modtager det der, som I taler om, og jeg undrer mig, hvorfor der er en dansk institution, der taler med, hvis det er sandt, som jeg tror ikke det er, altså det er en eller anden, der har sendt et eller andet til jer alle, og jeg hopper på det. Vi har en aktindsigt, som vi har set det her brev, som blev sendt til Black Lives Matter Danmark. Så tager vi det derfor. Har du været bevidst om, at jeres indsamling har været ulovlig? Ja. Det vidste jeg godt. Hele vejen igennem. Men skal jeg stoppe en bevægelse i protest af George Floyd, fordi jeg skal lige følge nogle regler? Nej, det har vel ikke noget med George Floyd at gøre. Når udemokratiske regler, der gør, at sådan en bitter organisation som os ikke har råd, at det skal være så kompliceret, fordi det er nogle af de der megastore, der bare, og de skråler ind også på vores sag. I mange gange, vi pisker en stemning op. Og synes får, du, det er udemokratisk, at dem, der donerer til Black Lives Matter, kan få at vide, hvad det er, de har doneret penge til? Det er kroner på vores ryg. Jeg står ved, der er civil disobedience, der er civil ulydighed, og jeg tager den straf, det tager. Men George Floyd... Det må ikke ske igen. Hold op med at dræbe sort mænd. Hold op med Kærshovedgård, Sjælsmark. Hold op med det. Hold op med Ellebæk. Altså, den europæiske kommission har sagt, lad være med, at det der er tortur. Og så maler den danske regering dem lidt vækkerne, og så er det stadigvæk ulækkert og forfærdelig dag. Men det, jeg gerne vil spørge dig til her, Bojan Sørensen, det er den indsamling, I har lavet. Og hvis jeg gør noget ulovligt med indsamling, so be it. Og så tager jeg konsekvensen med oprejspand. Men synes du, det er udemokratisk at have nogle regler, der viser, hvad det er, pengene går til, hvis folk donerer penge til Black Lives Matter Danmark? Nej, alle kunne se, at det var en demo. Altså, det koster penge. Altså, og jeg undrer mig, at der er voksne mennesker. Altså, det er ligesom, når jeg tager over til en veninder, der ikke er rig, eller vi er rigtig mange mennesker, selvom hun også... Så spørger vi, skal vi tage salat med? Det er dansk. Det er samhold. Skal jeg tage salat med? Skal jeg tage en flaske vin med? Det er dansk. Og folk, de siger, vi kommer til demo. Jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Det er bare meget, meget, meget svært, når du ikke hører, hvad jeg spørger dig om. Jeg ved det godt, men når det sker lige nu, så griber jeg chancen. Jeg har ikke 1200, I'm a poor
a single mom from Arbetsund. Jeg havde ikke de penge før, altså jeg har hørt nu, at det er blevet billigere. Men da vi spurgte, da jeg startede den her bevægelse, så sagde de det 3.000 om året. De penge havde jeg ikke. Og så vidt jeg orienterer, så koster det 1.100 kroner at oprette en årlig indsamling. Jeg gider ikke snak og køre rundt. Jeg ved, det er ikke kun det her. Det er corona, der er alt muligt i ringer, og du spørger ikke, og jeg synes, når jeg har sagt til de her ting, hvad hedder det, til de her demonstrationer, jeg siger, at sort mennesker kommer foran. Vi ved godt, hvordan det er at være sort. Hverdags racisme, strukturel racisme i Danmark til daglig, os der bor her. Men og vi ved godt, at jeg kan ikke nå de kvinder til strømbeholderne, det er ikke det, jeg siger. Men når prinsesse Meghan kommer her til Europa, det har ikke rigtig noget med det, jeg gerne vil spørge dig om. Så altså, kvinder bliver overfaldet. Jeg vil gerne spørge dig. Og når jeg ved, I spørger overhovedet ikke, du sagde ikke goddag, hvordan har du det med George Floyds død? Nej. I går bare på angreb, fordi det er en stærk sort kvinde. Og så skal vi ned med nakken. Og så skal jeg ned med nakken. It is not going to happen. Taliban har prøvet, alle har prøvet. Nu skal I høre. Hold fokus. Den danske regering skal sige noget om de drab over USA. I skal stoppe det der, fordi vi skal ikke sende vores unge mand i krig med et land, der bare dræber, der men, ikke har... Men Boalia Sørensen, talsperson for Black Lives Matter i Danmark, synes du ikke, at de mange, der har bidraget til jeres organisation, har krav på at vide, hvad deres penge går til? Jeg har lige fortalt dig, det er ligesom, du kører rundt i cirkler. Nej, prøv at svare, hvad går pengene til? Til demo. De går det til at finansiere demonstrationen. Det koster 40.000 kroner bare København. Aalborg, de kunne ikke betale sig selv. Der er København, der har luftet Aalborg, i hvert fald forlige, mener vi. Hvor mange penge har I samlet ind? Og jeg sidder i Odense lige nu, så de ved godt, det går til det arbejde. Så jeg ved ikke, hvorfor. Det er ikke noget hemmelighed. Vi har skrevet tidspunkt, sted, det er det her, det kommer til at foregå noget. Og hvis du gerne vil hjælpe, frivillig donation, her er et beløb. Vi kommer ud, og vi siger, vi har og vores kolleger fra Sjælsmark, som er også aktivister, vi har arbejdet sammen for at få børnene ud af Sjælsmark. Hvor mange penge har I samlet ind? Vi har ikke lavet regnskab. Og vi har udgifter. Altså, vores aktivistvenner fra Sjælsmark, det fortæller vi også om. Det er en tradition i København, det er det, vi gør. De får lov, de kommer til, de får billet, de får mad. Men det er igen ikke, også, det her interview kommer til at handle om, Bolle Sørensen. Ja, altså, vi har forsøgt at få fat i dig hele sidste uge på andre ting, vi gerne vil tale med dig om. Nu vil jeg gerne tale med dig om den her sag. Nu skal du høre fra Mette Grovermand. Hun er generalsekretær i ISOBRO, indsamlingsorganisationernes brancheorganisation. Hun kalder det usædvanligt, hvor lukket Black Lives Matter er. Prøv at høre, hvad hun sagde. Det er i hvert fald, det er ikke kønt. Det kan jeg sige. Og jeg har ikke været ude for før, at en bevægelse gennem så lang tid ikke har ønsket op at netop træde mere tydeligt frem. Og have den gennemsigtighed, som selv verdens mindste bevægelse er i stand til at levere. Om ikke andet, så via en Facebook-side fortæller, her er bestyrelsen, vi samlede så og så mange penge ind, vi har brugt dem på den og den måde. Du kan altid ringe til os og få et regnskab eller vores vedtægter. Det vil jeg sige, det er meget usædvanligt. Det er meget usædvanligt, siger Mette Grovermand, generalsekretær i ISOBRO, indsamlingsorganisationen, brancheorganisation. Hvad tænker du om det? Altså, kan du ikke godt se, at det er fint at have en transparens, så I har vedlagt regnskaber, hvordan organisationen er bygget op, hvad pengene går til? Ja, det er usædvanligt. Det er ikke normalt. Det er ikke normalt, at den, der står ved en bevægelse, ikke har så mange penge, men betaler. Jeg betaler for at arbejde. Vi har ikke noget medlemmer. Vi vil gerne have alle skulle komme hen, specielt sort mennesker, og gå ind i vores gruppe. Vi aldrig har haft en indsamling. Bare generelt, bare sende til Black Lives Matter out of the blue. Det har vi ikke. Vi har aldrig nogensinde, og vi har aldrig i de 5 år,
Og jeg fortalte dig igen, tager igen. Når jeg er inviteret til noget til at tale, og det giver mig 24, så går det tilbage ind i bevægelsen. Det er mig, der betaler. Så hvem er det, skal jeg være transparent til mig selv? Okay. Nej. Så en gang imellem, må jeg svare færdigt. Yeah. En gang imellem, så har vi en eller anden, ligesom en lille demo. Ligesom når jeg tager til en eller anden sommerfest, og så tager jeg vin med, eller salat, eller tænder 50, og så er det en eller anden, der handler. Det er almindeligt i Danmark. Og så har vi en lille, hvor vi står nogle få mennesker til en demonstration, eller nogle andre organisationer inviterer os med. Og så laver vi til den dag, og så siger vi at stop, ligesom vi gjorde her sidst. Nu har vi til en form, og det er den dag, vi skal samles, og så skal man betale til det. Og ikke andet. Der er ikke noget, der betaler en kron til Black Lives Matter. Så hvordan kan man have transparency, når der ikke er nogen penge? Men for eksempel, jeg vil give en eksempel. Nej, jeg vil gerne spørge dig om noget. Jeg har lov til at svare. Ja, stop, du har svaret. Jeg vil få lov at svare, når I spørger mig om noget og hænger mig op, som om det er et eller andet, jeg har gjort. Indsamlingsnævnet har givet jer en deadline til den 22. juli. Altså, må folk høre, hvad jeg har at sige, eller vil du gerne bare opdikte med anklager? Jeg vil gerne også svare. En ekspert har udtalt, jeg vil gerne svare. Okay, Black Lives Matter, det var os, der har helt staffetten bagved, og så laver vi nu, og så inviterer 24 organisationer. Altså, altså screenshots af inbox samling, det bliver sat op i gruppen. Ja, nu er jeg nødt til at spørge dig, Brian Sørensen. Og der er det hver gang, vi samarbejder. Jeg er simpelthen nødt til at skrue ned for dig, hvis du ikke vil respektere, at jeg skal stille dig nogle spørgsmål. Indsamlingsnævnet har givet jer en deadline til den 22. juni, hvor I skal aflevere regnskab for de her penge. Og hvis der ikke er noget problem i at aflevere det regnskab, har I så ikke bare tænkt jer at sende det til indsamlingsnævnet inden den 22. juni? Altså, lige nu taler I om noget, vi ikke har set. Hvordan kan det være, journalister har en hel masse, og jeg vil gerne klare over, at man lufter vores privatsager og min privatsager med hele landet, før man overhovedet har skrevet til mig. Vi holder øje, jeg har min computer med. Jeg er i Odense nu. Jeg var i Aarborg i går, og folk fortæller mig om nogle ting, og kigger i min inbox. Nothing. Jeg fortæller dig nu, når indsamlingsnævner henvender til os, vi gør præcis. Jeg har været straffetest er helt 100% ren siden den dag i de 35 år, jeg har været i Danmark. Ingenting på det. Og hvis myndigheder skulle til mig med et ønske om den ene ting, så gør jeg, hvad de siger. Men du kalder det en privat sag, og det er jo en organisation, som samler ind til nogle formål. Og det er så i den her situation, er det gået til at finansiere demonstrationerne, siger du? Ja, men jeg kan ikke forstå, at P4... Nej, prøv lige her. Jeg kan ikke forstå, at vi har været her i 5 år, og vi aldrig hører fra jer. Og så vil I gerne lave en halv time udsendelse om indsamling, vi ikke har problem, vi ikke har nævnt om. Vi er Black Lives Matter, vi er her på grund af groft strukturel racisme, tvangsudvisning til krigsland, og det er det, I ringer til os, og det er uetisk, at P4 ringer, og vi gerne taler om noget andet, og så sætter I os på, hvis I er på, fordi I vil så gerne have det her problem. Jeg blev ved, jeg har fortalt, jeg har forklaret. Nej, men det er ikke, Brian Sørensen, det er ikke os, der gider ikke snakke om det mere. Hvis du ikke har flere spørgsmål om vores arbejde, om hvorfor vi rejser ud i landet, så smutter jeg nu. Hvis pengene er gået til at finansiere de demonstrationer, I har holdt her i Danmark. Nej. Der røg hun. Øv. Der sidder sikkert nogle mennesker og tror, at de lyttede til P4. Den hedder Radio 4. Ja. Det er vi nødt til at sige. Jeg vil bare gerne have noget at spørge. Får folk deres penge tilbage, hvis de har samlet for mange penge ind til at finansiere de her demonstrationer? Ja. Det nåede jeg ikke. Der er good luck med at stille det spørgsmål. Men hvis man... Ja. Måske skal vi simpelthen bare lige tage og trække vejret ind, og så give ordet til...